Hej og velkommen til. Vi skal have trukket nogle puljer til finalestævnet i Gymnasium Futsal 2012. Og vi har inddelt i nogle seedinger. Første seedet, det er alle vinderne af de indledende stævner. Andet seedet, det er selvfølgelig toerne. Tredje seedet, det er de resterende puljevinder. Og det fjerde seedet, det er de bedste runners-up. Og når vi skal have lavet vores puljer her, vi har selvfølgelig pulje A, B, C, D. Så trækker vi først for de fjerde seedet, og så tredje, anden og første. Og vi kan lige så godt gå i gang. Jeg skal først lige vise indholdet af skålene her. 4 hold har vi her. Så har vi også 4 hold i 3 og 2. Og selvfølgelig også 4 hold i nummer 1. Godt. Vi starter her. Jeg kigger ikke. Kigger faktisk meget væk. Lad os se en gang. Første hold til pulje A, det blev Egedal. Vi kommer hernede i pulje A. Så kigger jeg selvfølgelig væk igen. Og har her IBC Kolding, som kommer i pulje B. Så kigger jeg væk igen. Det er meget vigtigt, man gør det nemlig. Hjørring til pulje C. Og hvem bliver den sidste måned? Det blev Sankt Annæ Gymnasium, som ryger i pulje D. Så nu har vi et hold i hver pulje, og går så videre til de tredje seedet, som selvfølgelig også skal fordeles ud på puljerne. Og vi starter nu. Kigger væk igen. Kigger selvfølgelig på den igen. Til pulje A har vi Nordfyns Gymnasium 2. Til pulje B blev det Øreborg Gymnasium. Til pulje C. Det er jo simpelthen så spændende, hva'? Det var så Egedal Gymnasium og HF nummer 2. Det skal lige siges, at dem som røg i A-puljen herovre før, det var Egedal 1, hedder det. Sidste hold fra tredje seeding er HTX Viby. Så ser det således ud. Vi har i pulje A indtil videre Nordfyns Gym 2 og Egedal Gym HF 1. Så har vi i pulje B Øregård Gym og IBC Kolding. I pulje C er det så Egedal Gym HF 2 og Hjørring. Og i pulje D HTX Viby og Sankt Annæ Gym. Så stryger vi videre til de anden seedede. Det er jo nu ved at være så op i det farlige lag. Og jeg starter her til pulje A. Blev det Rødkilde Gym 2. Og i pulje B har vi Aarhus Statsgymnasium, hvis I kan se det fra mine fingre. Yes, det går jeg altså i pulje B. Pulje C har vi Ingrid Jespersens Gymnasium. Og sidst, men ikke mindst, Tårnby Gym 2. Sådan. Så skal vi faktisk bare have placeret de sidste i puljerne her, og de kommer selvfølgelig herover for de første seedet. Så til pulje A, der har vi Aalborg Handelsskole. Yes, det var til pulje A. Til pulje B har vi Nykøbing Katedralskole. Så har vi pulje C. Lad os se, hvem der kommer derhen. Hvem er så heldig? Det var Johannes Gymnasiet. Og sidste hold, Nordfyns Gym 1. Så har vi fået fordelt puljerne, og vi kan så se her, at i pulje A, Aalborg Handelsskole, Rødkilde Gym 2, Nordfyns Gym 2 og Egedal 1. Pulje B, Nykøbing Katedralskole, Aarhus Statsgymnasium, Øregård Gymnasium og IBC Kolding. I pulje C, Johannes Gymnasiet, Ingrid Jespersen, Egedal Gym 2 og Hjørring. Og i sidste pulje, pulje D, har vi Nordfyns Gym 1, Tårnby Gym 2, HTX Viby og Sankt Annæ Gymnasium.
Så mangler vi sådan set bare at få lavet et kampprogram, og vi glæder os rigtig meget til at se jer den 23. Og husk det gode humør, og så ses vi derude. Hej!